Som I nok har hørt, står Danmark over for en alvorlig trussel i disse dage. I tirsdags blev flere ukendte droner skudt ned over Rådhuspladsen. Politiet har anholdt en mand på København Hovedbanegård, og han er mistænkt for forbindelse til planlægning af dette angreb og eventuelt fremtidige angreb. Vi hos Alliancen vil prioritere sikkerheden af vores befolkning, hvad end det vil koste. Vi kan ikke garantere jeres sikkerhed, hvis vi ikke ved, hvad der sker i landet. I dag er der allerede mange kameraer og overvågningssystemer i de fleste indendørs og offentlige tilgængelige bygninger. Men vi skal også vide, hvad der sker udenfor. Derfor vil vi installere kameraer, der skal gøre det muligt for os at stoppe terroristerne, inden de skal skade jer. Vi stiller stadig jeres privatliv som topprioritet, så der vil ikke blive trukket kameraer på jeres egen private ejendomme eller implementering af ansigtsgenkendelse til denne situation. Hos Alliancen vil vi topprioritere sikkerheden af den enkelte borger, hvad end det vil koste. Tak for i dag.